Min julemand. Næh, se min julemand her på din næs. Næh, se, du er min julemand. Huden, det der røde plet lige nedenunder brillestedet. Og så er der et ansigt. Man ser ham sådan lidt fra siden, og så med et hvidt skæg. Og, hans hvad hedder det, hænder er i bedestilling. Kan I alle sammen se det? Min julemand er på Søren Lundum Jensens næs. Det her foto, det gør mig mere og mere glad og lykkelig indeni. Jeg har en sød og rar mand. Og min intuition omkring, hvem han er jo rigtig nok, altså. De varme og kærlige følelser, jeg har inde i, og den intuition, jeg har omkring, han også har de dejlige og varme følelser over for mig. Selvom han har været min psykiater og altid forsøgt at skjule, at han har de her følelser over for mig. Det har jeg bare vidst og kunne mærke intuitivt, at han har de følelser. Og alt det som guld og diamanter, som jeg intuitivt har vidst bor i ham, det kommer frem nu på, altså med det her portrætfoto, hvor han viser, hvem han er, og han viser det til hele verden, men verden ser det ikke. De ser bare et ganske almindeligt foto. De ser ikke, de ser nok lige det der M op i panden. Nej, det tror jeg ikke engang, de ser, fordi det gik lang tid, før jeg selv så det. Jeg tror faktisk bare, de ser et foto, og de ser ikke andet end et ganske almindeligt foto. De ser ikke alle de her ting, som jo er så tydelige, taler sådan et tydeligt sprog. Men de fleste vil bare kigge på det her billede, og så vil de ikke fatte brikker omkring noget som helst. For eksempel min eksmand, som påstår, at der er ikke noget at se i de fotos. Det er mig, der er så syg i sindet. Han er sygelig jaloux over, at jeg er så forelsket i dig, Søren. Og da jeg var sammen med ham i København, der vidste han jo godt, at jeg sad og skrev til dig hele tiden. Og det blev han mere og mere, mere rasende og rasende over. Det var også derfor, han var så ond ved mig hele tiden. Det var det, fordi han kunne ikke tåle, at jeg sad sammen med ham i en sofa og sad og græd over det med Samuel. Og han hele tiden skulle trøste mig. Og så var jeg så forelsket i dig. Og alt handlede om dig. Men altså, ja. Det er vildt nok, at et billede, som bare ligner et ganske almindeligt foto, kan sige så meget, uden sådan set, at... jamen, det er simpelthen bare så sjovt, det her. Det er så morsomt. Det er så genialt, det er så morsomt. Det er så fænomenalt, det her foto. Ja, jeg er dybt taknemmelig. Det tror jeg, alle godt kan forstå.